hedder Rasmus. Jeg samler på musik, plader, singler, CD'er. Ikke kassettebånd endnu, men det kunne godt ske. Jeg har set en masse YouTube for tiden af folk, der viser, hvad de sådan har købt over det sidste stykke tid. Og jeg køber virkelig meget, så jeg tænkte, jeg kunne lave en video om, hvad jeg har købt over det sidste stykke tid. Det er den 30. april. Klokken er 22:02. Så jeg tænker, det er passende at lave en april-video. Hvad jeg har købt i april. Og jeg holder mig til plader og singler. Den allerførste jeg købte, startede måneden ud med Nightclubbing, Grace Jones. Ikke et album jeg har hørt forfærdeligt meget før jeg købte det. Har en veninde, der viste mig dengang i timen i skolen, i klassen. Fordi hun sagde, at det var godt at arbejde til. Og det var det. Og det er også godt at danse til, og det er godt at lave ingenting til. Og det har et godt cover, hvilket er meget vigtigt for mig. Jeg købte den i akkordslager selv, en af de første dage. Så den kostede ikke særlig meget. Og det er jeg glad for, at den lyder virkelig godt, den her. Jeg ved ikke, om det er vist nok bare en gammel tysk. Ja. Ja, den er fra 1981 pres. Tysk. Ikke noget særligt. Men det er heller ikke noget, jeg går super meget op i som samler. Det næste, jeg har købt, det var den 1. april, så den Nightclubbing er nok fra den 31. marts eller sådan noget. Men nu er vi her. Beatles, Hard Day's Night, stereo, dansk pres. Købte den i Amager Records på deres fødselsdag. Jeg hjalp min storesøster med at flytte. Tilfældigvis flyttede hun meget tæt på Amager Records. Tilfældigvis flyttede hun på Amager Records fødselsdag. Tilfældigvis havde de et tilbud på 25% eller 20% eller noget. Fik den til 100 kroner. Vigtigt album for mig. Ikke så meget albumet i sig selv, eller musikken i sig selv, fordi jeg har faktisk ikke hørt det særlig meget. Men da jeg var lille, der voksede op med, at min mor hun havde en t-shirt med det her cover på, som hun brugte meget, så jeg har nærstuderet coveret rigtig meget, og særligt meget glad for det her billede af Paul McCartney, hvor han ser meget britisk ud. Min computer bliver. Fede billeder bagpå. Men god musik, ikke noget der. Men 100% en, jeg skal høre lidt mere for at fatte den 100% og blive mere bekendt med den. Ja, Amager Records. Den næste er ret stor for mig. Minnie Riperton, Perfect Angel. Kæmpe Minnie Riperton fan. Kæmpe Stevie Wonder fan, som har produceret det her album under hans alias El Toro Negro, som betyder sort tyr. Fandt det i Soundstation i deres second hand bins om bag i. Ikke så tit jeg kigger der. Jeg leder mest bare efter sådan specifikke ting, når jeg er der. Fordi de har så meget, at det ikke rigtig altid til at bare lede efter, eller ikke at lede efter noget, fordi så bliver man sådan helt fortabt, og så bliver jeg nervøs og begynder at svede. Den ser ikke super godt ud, men jeg synes, den spiller ret godt. Det er også en gammel tysk en, tror jeg. En gammel britisk på, gult label. Jeg ved ikke så meget om det. Men virkelig vigtigt album for mig. Ikke en eneste dårlig sang. Kun fantastiske sange. Særligt introen Reasons
anden sang, tredje sang, fjerde sang, femte sang, og også alle de andre. Virkelig godt album. Rest in peace. Ja. Den her. Stevie Wonder igen. Kæmpe for mig. Music of My Mind. Vist også en tysk. Altså, ikke noget særligt. Fandt den i Akkord på Vesterbro. Deres anden sortering. Ja, det var ligesom den sidste, jeg manglede i hans golden era, hvad man kalder det. Sindssygt godt album. Sindssygt godt album. Hvis du kender historien, så kender du historien. Jeg har ikke tænkt mig at sidde og prøve at repetere den lige nu, fordi det er der andre folk, der har gjort langt bedre, end jeg kunne på sådan en torsdag aften. Men ja, altså, ja, revolutionerende, ikke kun for musik som helhed, men sådan, ja, som ham som menneske, så vidt jeg har forstået. Kender ham ikke, har ikke spurgt ham om det personligt, men det lyder sådan. Bare på musikken kan man høre det. Godt album. Stevie Wonder. Endnu en fra Akkord Vesterbro. Anden sortering. Songs of Leonard Cohen. Igen, det er lidt blevet et tema. En jeg ikke har hørt super meget, men som jeg har været sådan bekendt med. Jeg har faktisk ikke hørt særlig meget fra ham. Jeg tror, det er det eneste, jeg har hørt, udover sådan Hallelujah. Sejt gammel CBS label. Britisk udgave. Virkelig glad for det her cover. Jeg elsker, hvor sådan ligegyldigt det i virkeligheden er, indtil at man så lige kigger lidt nærmere på typografien her. Hvordan skyggerne på navnet, fornavnet går op, og på efternavnet går ned. Interessant. Ja, god musik. Det knitrer pænt meget den her, men det, altså det er 60 år gammelt, tror jeg. Ja, fra 66. Så det kan man ikke rigtig sige så meget til. Suzanne selvfølgelig. Sisters of Mercy. Ja. Dameglad person. Kæmpe Prince-fan. Særligt kæmpe fan af perioden fra 78 til 89. Har jeg ikke rigtig hørt så meget ud over det faktisk. Det her, det var den sidste, jeg manglede i den tidsperiode på vinyl. Var heldig at finde den inde på Speak No Evil og hente den. Virkelig nice butik, nice mennesker lader det til. Ja, det er sådan en genoptryk fra 84 fra efter Purple Rain. Går jeg ud fra på baggrund af den her, som ligesom viser alle de albums han har lavet og har været en del af. Og det seneste er så Purple Rain. Ja. For mig ikke en eneste dårlig sang på det her album. Meget folk er ikke helt enige i det, har jeg set på internettet. Samme med For You, hans første album, som mange kritiserer, hvilket er grotesk i mine øjne, i mine ører. Jeg synes, de begge to er fucking gode. Jeg synes måske For You slutter lidt mærkeligt. Jeg kan ikke huske, hvad sangen hedder, men den kommer lidt sådan og sparker en, når man lige låser rart og hygger sig med Prince. Sådan en sang er der ikke på det her til gengæld, så det er på den måde lidt bedre. It's Gonna Be Lonely, den er varm. Altså den er vild nok i forvejen, altså den sidste sang. Men man ligger ikke helt ned på det her album, ligesom man gør på For You, fordi der er Bambi på, som virkelig sparker en i gang. Ja, men man er lidt op og ned. Virkelig godt album. Glad for at have det. Glad for at have samlingen. Skud Speak No Evil. Jeg skal lige have et t-shirt på. Okay, næste album er et, jeg købte
som sådan en glædeskøb, fordi det er jo åbenbart en grund til at købe noget. Fordi jeg kom videre i optagelsesforløbet på en uddannelse, der vil jeg se ind på. Så tænkte jeg, nu skal jeg fandme ud og købe en ny plade. Det er ikke så tit, jeg gør det. Men det gjorde jeg så. Jeg gik i Beat, og af en eller anden grund, så havde de den her liggende, som ikke er blevet genoptrykt siden 2013. Og den er så en af de originale fra 2011. Blood Orange Coastal Grooves. Fænomenal. Hør den, hvis du ikke kender den. Jeg er ikke så meget her for at snakke om musikken, mere som derfor sige, at jeg har købt det. Fucking godt. Altså, og det sjove er, den var sådan, jeg pakkede den ud, og så var sådan indersleeven var sådan helt tæt op af pladen. På sådan en måde, hvor det ligner, at den har ligget på et lager i 15 år. Så det tror jeg, den har. Og de solgte den lidt dyrt, men det gør mig ikke så meget. Det var det, eller at købe den online og så betale fragt og sådan noget. Det behøver jeg faktisk ikke. Så, ja. Blood Orange Coastal Grooves. De sidste 2 plader har jeg købt i dag i akkordslærersalg. I min frokostpause i skolen. Jeg går i skole meget tæt på, så det var ikke sådan en kæmpe hassle. Men jeg brugte stort set hele min pause derovre. Så. Jeg ved ikke, om jeg skal tage dem i den rækkefølge, jeg fandt dem i, eller om jeg skal tage dem i den rækkefølge, jeg synes er mere passende. Okay, jeg tager den der mere passende. George Benson, Give Me The Night. Jeg har kendt albumcoveret. Jeg kendte Give Me The Night. Og jeg troede egentlig, det var det. Og så hørte jeg det, og så gik det op for mig, at jeg kender det her album fucking godt. Jeg ved ikke, hvordan jeg har misset det. Love Times Love, Start the Story er en sang, som jeg elsker virkelig, virkelig meget. Jeg har Heatwave-pladen, hvor den er på Central Heating. En af de bedste sange på det album, en af de bedste sange på det her album. Virkelig sejt. Bagcover, jeg ved ikke. Åbenbart Quincy Jones produceret. Sygt i hovedet. Ja. George Benson, varmt cover. Sjov farver. Det ligner, at hans trøje er rød, men at det sådan er blevet tonet ned, så den bliver sådan næsten orange, fordi den går i et med sådan et eller andet filter. Og han er sådan blå. Der er sådan lagt noget blåt over, tror jeg. Godt for dem. Den sidste, ja, også akkordslærers har lige pausen i dag. Subterranean Homesick Blues. Har lige hørt den igennem. Stadig god. Ej, den knittede lidt, men det gør mig ikke så meget. Den kostede 80 kroner. Bum bum. Sygt cover. Kæmpe spillermand. Ja, jeg siger bare ord lige nu. Det er der, vi er kommet til. God musik. Det er sådan en. Jeg har hans 3 første plader på LP. Og har bare ikke rigtig kunne finde de sådan senere, eller sådan de 3, der kom efter, altså den her, og Highway 61, og Blonde on Blonde, i sådan en okay stand til en okay pris, hvilket er et krav for mig, fordi SU. Men 80 kroner, og den så virkelig godt ud. Den lyder ikke lige så godt, som den så ud, vil jeg sige, især i B-siden. Site CBS label. Men det gør mig ikke så meget. Hvis jeg virkelig vil høre den i god kvalitet, så enten hører jeg CD'en, eller jeg finder den på Kobas, og sådan streamer den. Det er lidt en novelty, men det er ikke det vigtige for mig for plader. Særligt sådan nogle gamle plader, selvfølgelig knitrer den. Og ja, det tilføjer kun lidt til musikken. Det var faktisk pladerne. Det næste jeg har liggende herovre forberedt, fordi sådan er jeg, er singler, 7 og 12'er. Den allerførste, Joan Baez, sådan EP,
excuse me. En EP, der hedder Joan Baez, som vist nok kom ud forud for hendes debutalbum, Joan Baez. Består af Donna Donna, House of the Rising Sun, All My Trials og Silver Dagger. Silver Dagger, som er 4 virkelig gode sange. Mint på Gammel Kongevej har gode singles, billige singles. Og ikke kun dem, de har sælget til 2 kroner, men kig der også. Ja, der er ikke så meget at sige, tror jeg, andet end at Joan Baez er en god sangerinde og kan finde ud af at spille på en guitar. Single Prince, If I Was Your Girlfriend, backed med Shockadelica. Bare sådan normalt Paisley Park label. Købte en gut på DBA, skud ud Allan B, tror jeg. Eller måske ikke skud, fordi jeg synes den knitrer vældig meget for en VG Plus til 75 kroner. Kunne have bedt om at lytte til den, jeg var hjemme hos ham praktisk talt, jeg stod i hans opgang. Det føltes ikke passende. Men hey, Shockadelica igen har Sign of the Times, hvor A-siden er på vinyl, har den på CD, har B-side CD'en, hvor Shockadelica er på. Så det er en novelty, det er sådan lidt en samler ting. Jeg har et par af dem. Det er en af mine yndlings-Prince-sange. Godt cover. Den var i nærheden af mig. Jeg skal ikke undskylde for at købe ting. Mere Prince. Købte de her 2 på samme tid også. I Panam City. Okay? Panam betyder Paris, og det udtales ikke Panama. Så jeg skal den her. I Wish You Heaven. Endnu en af mine Prince-sange. Det sjove er, at den kommer også på 12'er. Og så er den 12 minutter lang, eller sådan noget, og i 3 dele. Og det behøver jeg faktisk ikke altid. Sjældent behøver jeg det, faktisk. Jeg kan godt lide sangen. Den må også godt slutte, så jeg kan høre en anden sang. Det syge ved den her, at den er backed med Scarlet Pussy, som ikke er en Prince-sang, men en Camille-sang. If you know, you know. And if you don't, så find den på din telefon. Scarlet Pussy er en af de fedeste melodier i en sang. Det kunne han virkelig. Ja. En af mine yndlings Prince-sang, backed med en Camille-sang. Jeg elsker Camille, Black Album, Sign of the Times, Love Sexy, hele den sådan ting. Post, det var sådan mellem Revolution og NPG. Samme sted, Panam, 1999. Lidt et whack cover, men det var sikkert, hvad Warner Brothers de gør ved den her single. Det er egentlig mest bagsiden, som altid med singles. How Come You Don't Call Me Anymore. Hjerteskærende sang. Og fedt at høre ham i den her tid skrive sådan en sang, og synge sådan en sang, og performe sådan en sang på sådan en måde, som ikke var kapow, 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 men var ham og et klaver og lidt andet. Men ja, jeg vil ønske, at lige var et andet cover til B-siden eller et eller andet, fordi det her, det stemmer ikke rigtig overens med sangen, synes jeg. Men Warner Brothers. Her er en lidt random en, jeg fandt på det loppemarked. Amy Stewart cover af Light My Fire. Ja, jeg håbede virkelig meget. Den er god nok. Der er ikke, altså, jeg fandt, den lå i grus på Enghaveplads. Så hyggelig sang. Glad for Light My Fire.
Det er den 4. version af Light My Fire, jeg har. Jeg har den originale Doors på CD, Stevie Wonders, og så har jeg den Massive Attack på Protection, sidste sang. Den er god. Den her mindre god. Men den findes, og det er et fucking godt cover. Det var primært derfor, jeg købte den. Yeah. Sidste ting købte jeg også i Accords lagersalg. Men sådan i forgårs, så det var sidste dag af den runde. Sierra 1-2 Step Promo Sealed. Jeg åbnede den selvfølgelig, fordi det er en virkelig, virkelig god sang, og jeg havde lyst til at høre den. Fedt også lige at høre instrumentalen. Det kan jeg rigtig godt lide ved sådan nogle promoer, sådan nogle radiopromoer. Ja. Ikke super meget at sige, andet end at det er god musik, for jeg vil aldrig købe dårlig musik. Oh, she's right in front of me. Jeg har ikke. Det var det, jeg købte i april. Jeg glæder mig til maj, hvor jeg kan købe mere. Måske laver jeg en video med mine CD'er, jeg købte i april. Det er pænt mange. Det er skræmmende mange, faktisk. Jeg har ikke så mange penge lige nu. Men fodboldchecken rammer lige om lidt. Og det betyder musik til mig. Nu skal jeg i seng. Jeg skal i skole i morgen. Glædelig forår. Glædelig fredag, hvis du ser den her på en fredag. Glædelig tirsdag, hvis du ser den på en tirsdag. Tillykke med fødselsdagen, hvis du ser den på din fødselsdag. Ja. Ses.